Brugen af sociale medier som Facebook og YouTube er stigende. Derfor skal disse medier også inddrages i projektet omkring Kalmargade. Det er ganske enkelt en nem måde at komme i kontakt med beboerne på, og derudover understøtter det aktiviteterne i det nye beboerhus. Vi forestiller os, at pigeklubben for eksempel kan uploade videoer fra udflugter, og at de unge i Kalmargade kan præsentere gaden i korte videoer, som de selv optager. Videoerne uploades på YouTube og bruges på Kalmargades hjemmeside og på gadens Facebook-profil. For Kalmargade skal også repræsenteres på Facebook med en profil, som bruges til at uploade billeder, der så kan deles med venner og på gadens hjemmeside. Samtidig giver Facebooks statusopdateringer en god mulighed for at gøre gadens beboere opmærksomme på aktiviteterne. Disse videoer og billeder kan være med til at styrke fællesskabet i gaden, og de sender samtidig det signal til omverdenen, at Kalmargade er fuld af engagement. Man kan sige meget med ord alene, men ved at bruge billeder og video får ordene liv og bliver for alvor troværdige, og ved at inddrage sociale medier når det boligsociale projekt ud til flere af gadens beboere.